Vidste du, at løver faktisk har pletter? Det er selvfølgelig især ungerne, som har pletter, og det har de, fordi at når de bliver født, så har de faktisk mange fjender. Andre løver kan finde på at tage dem, og hyæner også, og faktisk kan kaffebøfler også godt finde på at aflive løveunger, hvis de finder dem. Så små løveunger ligger tit og putter sig i det høje græs, og der er pletterne rigtig fine og en god camouflage. Men pletterne de forsvinder faktisk ikke helt, når løverne de bliver voksne. Det er svært at se på de mørke hanløver, men på hunløverne kan man godt se det, hvis man kigger rigtig godt efter. Du skal især kigge godt efter på deres ben og på deres mave, så har du altså chancen for at se en løve med pletter.